Hvis man har været indlagt på et hospital, så ved man nok, at det tøj, man får udleveret, ikke er, skal vi sige, det allermest moderigtige, man kan finde. Men hospitalstøj, kan det være hipt, cool og måske endda gøre hverdagen på hospitalet mere overkommeligt? Det skal en gruppe sygdomsramte unge være med til at give deres bud på. De skal være med til at designe fremtidens hospitalstøj. Det har nemlig vist sig, at tøjet betyder en hel del for patienternes velbefindende, værdighed og aktivitetsniveau. Man får det lidt dårligere fysisk faktisk af at have det her tøj på. Caroline Pape kender tøjet her alt for godt. De her bomuldsbukser, altså det er sådan lidt, det er jo også det her, jeg ville sove i. Hun lider af en kronisk leversygdom og har været indlagt i en lang periode. Og jeg kan faktisk godt føle mig mere syg, når jeg vågner op om morgenen og går fra en nattrøje til en anden nattrøje og skal starte dagen med det. Læg mærke til gylpen. Rigtig flot. I dag skulle hun sammen med andre unge patienter komme med bud på, hvordan de synes, fremtidens hospitalstøj skal se ud. Jeg tror, det er rigtig vigtigt for den her unge målgruppe at føle sig, hvad skal man sige, føle sig set. Og jeg tror, at tøj har en kæmpe stor betydning. Det har det gennem hele vores liv, men særligt for unge, fordi det er så identitetsbærende. Må jeg lige mærke den der buks der? Jeg skulle sige, er det ikke lidt frotteragtigt? Det er lidt ligesom... Det er jo håndklædet, ikke? Så tager man lidt håndklædet på benet. Et lignende projekt for ældre, hvor det hvide tøj blev skiftet ud med lyseblåt på Aalborg Universitetshospital, viste sig at gøre en kæmpe forskel for patienterne. De har fået større velvære, at de ikke føler sig så meget som patienter, og netop det her med, at de faktisk har rørt sig noget mere, og det ser ud til, at de i virkeligheden bliver hurtigere raske. Så det er i virkeligheden lidt det samme, vi håber på, at vi kan gøre med de unge. Og selvom jeg er syg, så er der bare og har en sygdom, jeg ikke kan kontrollere, så vil jeg måske gerne holde fast i de der ting, jeg kan kontrollere. For glæder skaber som bekendt folk. Dybest set så handler det jo bare med æstetik. Er det ikke et totalt luksusproblem at vil have noget andet hospitalstøj? Jeg synes ikke, at der er nogen grund til at nedgradere folk, bare fordi de er syge, og siger, så kan du bare have det her tøj på. Du kan da være ligeglad med, hvordan du ser ud. Altså, specielt hvis man kæmper for sit liv. En t-shirt her i organisk bomuld. Caroline Pape håber, at mere hipt hospitalstøj vil gøre livet lidt sjovere og lettere. Hvis man på en eller anden måde igennem tøjet kan få portrætteret dem, der er indlagt, de faktisk kæmper en helt vildt sej kamp, så synes jeg, det er rigtig langt.